I den her video, der lærer du at strikke patentstrik frem og tilbage på pinden, og så lærer du at samle og strikke rundt. Først så er det patentstrik frem og tilbage på pinden. Og her der er vi kommet fra glatstrik, og så skal vi til at sætte op til patent, for det er nemlig ikke klar til patent endnu. Så vi sætter op ved at sige en ret, slå om løs af, den der hedder slola i forkortelserne. En ret, slå om løs af. Og sådan fortsætter du bare pinden hen, og så er der sat op til at kunne strikke patentstrik. Så er vi klar til at strikke patent, og man kan se, at der er en maske, der står alene, og så er der en maske, der har et omslag. Og den med omslaget, den strikker man patent ret, og den, der står alene, den giver man et omslag, så det hedder slå om løs af, patent ret. Slå om løs af, patent ret. Slå om. Og det gør du, indtil du har strikket det antal pinde, du skal bruge. Og så viser jeg efterfølgende, hvordan du strikker patent rundt. Nu har vi samlet og skal til at strikke rundt. Og den første opsætningsrunde her, den hedder slå om løs af patent vrang. Og jeg vil også vise her, hvordan man kan se, hvordan maskerne de skal ligge. Vi har en ret her, der hedder den slå om løs af, og så har vi vrang. Slå om løs af på retrillen her, og så strikker vi vrang over det, der faktisk godt kunne ligne vrang her. Slå om løs af, vrang. Så I kan se, det er ret let at se, at over dem her, der ligner ret, der tager vi slå om løs af, fordi vi begynder med vrang, og det der senere bliver til patentvrang, så er det over de her vrangriller, eller det der kunne minde om, hvor vi strikker vrang. Sådan der. Og sådan fortsætter du omgangen rundt. Skal jeg lige se her, at jeg ikke laver fejl. Slå om løs af. Vrang. Sådan der. Et godt tip til, når du strikker baby- og børnetøj, det er tit svært lige at have de der helt små pinde. Det er altså at øve dig i at strikke Magic Loop. Og jeg skal nok linke til en video, jeg har med Magic Loop, hvis du ikke har prøvet det før. Det gør nemlig tingene meget lettere. Det lille trick, der er, når man strikker patentstrik rundt, det er jo, at man skal kunne strikke både patentret og patentvrang. Og hvis du kan strikke ret, og du kan strikke vrang, og du kan slå om pinden, og du kan strikke to masker sammen, så kan du også strikke patentvrang. Sværere er det nemlig ikke. Se, så slutter vi her med en patentvrang. Det der så er, når vi når til omgangsstart, det er, at på næste pind her, eller omgang, der skal vi strikke patentret. Og vi sluttede med en patentvrang herom. Og se, hvad der sker nu her. Så skal vi simpelthen gøre det samme igen. Det betyder altså patentret, umiddelbart efter du har strikket patentvrang. Slå om løs af, patentret. Og det er det, der gør det svært i forhold til at strikke rundt. Det er det der med, det ser lidt forkert ud, fordi man har to masker ved siden af hinanden, der ligner hinanden. Den ene er bare ret, og den anden er vrang. Og sådan er det bare. Det skal du ikke tænke nærmere over. Du skal bare tænke, at det er helt rigtigt, når jeg har to ved siden af hinanden, der ligner det de samme. Når jeg er ude og undervise i patent, så er det der, at de fleste folk, de løber ind i problemer og synes, det ser forkert ud, og lige skal have, at jeg tjekker op på deres patentstrik, fordi det ser jo forkert ud,
at de begynder og slutter ens. Og ofte så er det bare, at de husker at strikke to masker, der ligner hinanden, så er der rettet op på det igen. Fordi hvis du begynder så at vil forskyde det, så kommer det ikke til at blive det her pæne patentmønster. Så bliver det et helt andet patentmønster. Noget, der kan minde lidt om perlestrik. Det var den her omgang her. Så siger vi slå om, løs af. Og så vender vi. Og det er jo nu, vi er i gang igen med en patentvrang omgang. Og den vil jeg lige tage med, fordi den første var en opsætning. Så vi sagde slå om, løs af. Og så siger vi lige igen her, slå om, løs af. Og så siger jeg patent vrang. Sådan der. Og det jeg gør, for man skal passe på, at det her stykke herover, det kan blive sådan, det kan blive lidt bredere end de andre, afhængig af noget garn man strikker i. Der jeg lige giver det et lille stram, efter jeg har strikket den første maske. Så jeg har så løftet løs af, og så har strikket den første maske. Så giver det lige sådan en lille hiv i garnet, sådan, så man lige får strammet op. Det hedder et tok på engelsk. Det lyder meget bedre. Jeg ved ikke, hvad man skal kalde det på dansk. Skriv en kommentar under videoen, hvis du har en god idé til, hvad man skal sige. Andet end at sige stram op, hiv i garnet, hvad ved jeg. Sådan her. Og se her, patentvrang. Det er jo bare omslaget og masken sammen. Så slå om, løs af. Omslag og maske vrang sammen. Og det er jo fuldstændig ligegyldigt, om du strikker vrang, som jeg gør med garnet hold bag ved arbejdet, eller om du strikker vrang med garnet hold foran arbejdet. De er lige rigtige. Det er bare to forskellige måder at strikke vrang på. Det kan være, at du har den her foran og laver sådan en lille dyk her. Der er mit det sexe kønt ud, fordi det er ikke min foretrukne måde at strikke vrang på. Jeg har lært at strikke vrang af min farmor, og det skulle gå stærkt. Og vrang med garnet hold bag ved arbejdet, når man er rutineret i det, det går altså ret stærkt. Sådan der. Sådan her fortsætter du bare med at strikke efter mønstret, og ja, Noras vest er jo super, super let. Hvis du deler dine billeder på Instagram, så glem ikke at tagge op med Noras fineste vest. Så kan jeg komme forbi og se, eller give mig et snabelag by K, så kommer jeg også forbi og tjekker. Rigtig god strikkelyst. Bogen den udkommer her i begyndelsen af det nye år, foråret 2018. Den er en lille smule forsinket i forhold til redigering, men det går alt sammen, og jeg ved, der er mange, der glæder sig til den. Det gør jeg også. Tak fordi du så med. Glem ikke at give videoen her en tommel op. Hvis du godt kan lide at se strikkevideoer, så følg min YouTube-kanal. Der er igen nye videoer hver uge. Der har været en lille pause, fordi jeg har været på barsel. Det er jeg stadigvæk, men nu er der kommet søvnrytmer. Så det betyder, at jeg kan filme og få lagt op mere regelmæssigt. Tak skal du have.